Velkommen til Jantejs køkken. I dag skal vi have sylte. Sylte er jo normalt en vinterspise, men det smager faktisk lige godt hele året. I gamle dage der brugte man jo griserødder til at lave sylte af, men jeg vil vise, at man kan lave det af ganske mini ribbensteg. Og den har vi her. Til ribbenstegen der bruger vi nogle laurbærblade. Vi bruger lidt løg. Vi bruger noget allehånde. Så bruger jeg lidt nelliker, og jeg bruger lidt peberkorn, hele peberkorn, og jeg bruger lidt hvidløg, og selvfølgelig noget salt. For at gøre det lidt nemmere for mig selv, når jeg skal pille den fra hinanden, når den er færdig kogt i gryden, så piller jeg sværen af, og det er sådan set ganske simpelt. Man tager simpelthen bare sin kniv, kører ind under sværen, stille og roligt, og så arbejder man simpelthen bare sværen af på den her måde. Det er vigtigt at koge sværen med, for at skabe sådan noget konsistent stivelse i sin sylte, så den bliver rigtig, rigtig lækker. Sådan der. Og som en hver anden rigtig god CV-kok, så har jeg jo snydt lidt. Sådan er det. Og den her dips, den er uundværlig i hver køkken, det vil jeg lige sige. Sådan der. Fordi vi gider ikke at skulle stå og koncentrere os om at pille det fra hinanden, nu den er kogt, ikke? Så derfor har man sådan en her. Vupti, som kan komme med ned i gryden og stå der, mens man koger resten. Man starter med at hælde vand i sin gryde. Vupti, sådan der. Så tager man jo sin ganske uundværlige dims og lægger i bunden af sin tuppegryde. Og placerer de her to fantastiske kødstykker i gryden. Sådan der. Så tager man lige sin løg. Lige og sådan der. Sådan der. Nå ja, så er det forresten, jeg har lovet Trine at vise, at rigtige mænd, de bruger begge hænder til at skære med. Så det gør vi lige. Og så tager man sin, hvad brugte jeg før? Nå, den anden. Okay. Så bruger man de andre, lige til at tage dem lidt. Sådan der. Nu bruger jeg hvidløg. Det er ikke nødvendigt at bruge hvidløg. Det er en smagssag. Jeg kan godt lide hvidløg. Jeg elsker hvidløg. Så det kommer selvfølgelig uden også. Så tager man sin laurbærblad. Altså dem, der ikke røg på gulvet. Og sin nelliker, sin allehånde og sin peberkorn. Og så er der faktisk kun én ting tilbage. To ting. Noget salt. Godt med salt. Før i tiden, der saltede man, det kan man selvfølgelig stadig gøre, der saltede man kødet, inden man kogte det til sylte. Men det her, det er ganske rigtigt. Den sidste ting, der er at sige til det er, bum, så går vi. Og hvis du lige vil gå tættere på, sådan der skal det se ud ned i. Hvis man lægger mærke til min fantastiske dims, der er lidt løg, og der er lidt allehånde, der er lidt forskelligt ned i. Det bliver super godt. Nu skal det bare koge. Jeg regner med, at det skal have cirka 2,5 timer, måske 3 timer, det kommer lidt afhængig af humør. Jamen lad os ses til den tid. Lad os se, hvad sker. Nu er ribbenstegen kogt i 3 timer, så nu er det tid, vi tager den op. Og den er ved at være så mør, så det kan man se på filmen, at den skiller fuldstændig ned. Whoops, så kan man bare se, hvordan den skiller. Kører vi den lige op i, så den kan drøbe godt af med. Løps. Sådan. Så man ser hernede i, at der har vi det, der bliver, nu skal man se, hvor man trækker det her. Det bliver så til vores sylte senere. Nu har vi kogt vores ribbenstreg i cirka 3 timer. Og det er så blevet til det her. Det skal så selvfølgelig choppes, så det bliver til passende stykker. Og det er meget, meget let, fordi det er simpelthen, altså jeg kan vise her, det er så mørt, så man kan trække det fra hinanden. Fuldstændig. Så, men det skal lige choppes i passende stykker, så det gør vi lige. Hvor store køkken lige her. Og venner.
når jeg spiser sylte, så kan jeg godt lide, at det er sådan nogle lidt grove stykker. Så Henrik, hvis du lige vil gå tæt på en gang, så kan jeg folk se, at det er sådan lidt, lidt grove stykker. Men det er fint. Det er sådan, det skal være. Og de her grove stykker er selvfølgelig lidt varme, fordi de er kommet op af gryden. Men de sidder i vores skål. Sådan der. Nede i vores skål her. Sådan. Og til formålet har jeg hakket tre løg. De her løg, de er rå, de er ikke kogt med eller noget som helst. Men de rå, og de skal med i, for jeg kan godt lide, at der er sådan lidt bid i den der sylte. Og som jeg har her i skålen, med de rå løg og med ribbenstegen, så er det bare at køre løs. Lige at få blandet dem rigtig godt og grundigt her. Jeg har det med løg, som jeg har det med marinade. Rigeligt løg. Masser af løg. Det er fantastisk. Sådan. Og jeg putter ikke noget hverken salt eller peber eller noget som helst i det her, fordi det har vi puttet i vores gryde i forvejen. Så det er, som det er her. Og hvis jeg lige vil vise, det er blevet kogt i, det har vi her. Så det er det. Nu skal vi så hælde den på nogle form. Jeg bruger sådan nogle leverpostejsform, sådan en halvlitersform. Der kan man bruge, hvad man har lyst til. Det betyder ikke så meget. Men, jeg tager lige et par stykker op her. Sådan der. Så tager jeg, hvad vi har fra tidligere her. Og så putter jeg ellers bare i formen. Og det er simpelthen den ribbenstej, der er kogt i vores krydderurter og vores forskellige, som jeg putter ned i vores form her. Nu har jeg lidt sammen her. Sådan der. Sådan. Og i den næste, der kører vi simpelthen bare den over. Og lægger i. Og hvis I lægger mærke til, at jeg fylder dem ikke helt op, for der skal være plads til lidt hvede og lidt forskelligt. Jeg tror ikke, der er nok til 6 her, men så ser vi. Sådan der. Jeg maser lidt godt ned, så det ligger sådan rigtig godt. Så når man skal skære en skive af det, så bliver det rigtig lækkert. Der bliver lige til sådan fire stykker her. Og det er så vigtigt at bemærke, at de løg, jeg bruger nu, det er rå løg. Og det gør jeg igen, fordi jeg kan godt lide den der lidt skarpe smag for de rå løg. Sådan. Og så lige kigger ned i de forskellige former her, Henrik. Så er nu så hældt hveden i, som vi så tidligere. Og sådan er resultatet. Og nu skal den så køles til i morgen.